Vi er begge ringer. blevet nomineret. Det er Kira. Det er bare, okay, bare det være. Okay, ja. Hold kæft. Vi er begge blevet nomineret af Karoline Rahbek til at drikke en øl. Ja, skal vi gøre det? Det vil vi gøre. Ja. Det er ikke mig. Okay. Okay. Ej, hvor er det klart det her. Det er skråt. Hvad? Så du ikke min video? Det var skråt. Oh my god. Fuck nu det. Det fandt jeg ud af. Er du god, Leo? Jeg ser, at vi tager det hjem og så er det meget. Jeg har lige noget papir. Jeg var ikke overhovedet. Det kan jeg lidt. Tør det lige op. Okay. Der er bare på hele kommunen. Ej, hvad er det pinligt der? Du har sådan en midt. Ej, det må jeg sige. Det er papir. Nej, okay. Undskyld, jeg brugte at læse papir. Hvad er det? Hvad er det? Lakrids? Ja. Fuck, du er god til det her. Jeg taler mok, når jeg... Ja, undskyld, det tager vi bagtil. Jeg tager 4 kilo på, det er godt. Okay, så... Det gør ikke, når jeg har tager mig. Upsi. Ja. Ja. Det er så Claudias fingre, de er så små. Det er virkelig sådan... Ej, hvor klamt det her. Dine fingre er små, Claudia. Jeg har faktisk lidt ondt af det nu. Ja, det har jeg faktisk ikke. Okay. Skal vi gå i gang? Okay. Ja, skål. Nej. Okay. Hvor er det dårligt, Leo. Claudia er den god. Jeg er på sådan toppen af det. Kom nu, Leo. Hvor så Claudia, hun er overdrevet. Ja, vent på mig. Ej, hvor klamt det her. Leo kan bare overhovedet ikke finde med. Jeg kan slet ikke gøre det ud. Jeg kan godt forstå det. Men du skal bare bunde det hele, så lægger man ikke mærke til. Der er masser af slik, når du er færdig. Tak. Okay. Ja, det er også ikke Claudia. Nej, kom nu for helvede, Leonora. You know my history. Mentos. Ej, får du langsomt nu, mor. Ej, var det... Nej, Leo. Kom nu. Nej, ja, okay, klart, jeg er færdig engang noget halvvejs. Jeg er færdig. Okay, så jeg nominerer Josefine. Gud, jeg ved så ikke, hvem jeg skal nominere. Det ved jeg. Josefine Silander, Otto Grum og Christoffer Lange. Er du færdig, Jød? Eller det er du ikke. Hvad er det klamt? Skynd dig lidt, med sådan noget dårligt øl, det her. Du er så aggressiv med det der slik, kom lige. Fuck, det er godt til at blive lagt. Ja. Jeg er ikke aggressiv. Ej. Jeg er Leo. Hvad nu, Leonora? Og Leo er næsten færdig. Kom så, Leo. Det bliver rigtig bedre, at vi så råber. Ja. Man kan ikke se. Fuck, er det ulækkert, mand. Jeg kan se, at Leo bliver sådan på randen. Det er ikke så sagde faktisk lidt jysk. Fuck, hvor er det ulækkert, mand. Leo, det kan du godt tage 2 slukker. Ja, nej, jeg kan ikke. Ej, kom nu. Ja. Hvor langsomt kan det gå? Ej, jeg glemmer til en snap. Du skal bare vide, Karo. Hvor er det nu, Leo? Altså, jeg er jo god. Min telefon er død på strøm. Det går simpelthen. Ja, du var faktisk ret god til det. Jo, på 40 sekunder. Jeg har brugt 3 minutter. 4 minutter. Leo, kom nu. Ellers er der... Ej, kom over, Leo. Vi har da også bare god tid, hva'? Den skulle på enten det, eller jeg kan stoppe ud over det. Her bliver borderne på. Okay, endelig er Leo færdig. Okay. Og jeg nominerer Ulrik Schmidt og Emilie Runge Blakke. Og selvfølgelig Julius Heilmann. Kun fordi du ikke ringer. Og I kender reglerne. 24 timer. Og ellers så skylder I os en champagne. Hver. Ja. En Belvedere eller en champagne. Eller bare noget billigt lort fra Netto. Bare det ikke. Til mig. Må du kræve. Ja, okay. Ja. Hej hej.